Altså som instruktør, der tror jeg, det er vigtigt at være meget bevidst omkring hele den sådan ydre ramme af, hvor vi skal hen med forestillingen. Hvad det er, det slutpunktet, eller at have et image eller et billede af, hvordan slutresultatet meget gerne måtte komme til at se ud. Men samtidig så kan man heller ikke som instruktør presse sine skuespillere derhen, altså med pisk. Man er samtidig nødt til, fordi det er levende mennesker, det er en organisme, som selv har nogle meninger, det ved jeg jo fra, når jeg selv står deroppe som skuespiller, at man har selv nogle opfattelser og nogle meninger, og man ser det jo igen et helt andet sted fra, fordi du står på scenen, og jeg ser det udefra. Og jeg tror, det er meget vigtigt, at man som instruktør er så bevidst, at det er, der bestemmer man altså, hvordan, fordi du er den eneste, der kan se det fra det udgangspunkt, hvor publikum ser det. En skuespiller, som står på scenen, kan ikke se det. En skuespiller, som står på scenen, kan se sin nærmeste, og kan selvfølgelig forstå hele historiens forløb og sådan nogle ting, men som instruktør, skråstreg leder, der må man altså være den, der tør tage de store beslutninger om, hvilken retning man skal gå. Jeg tror, mange instruktører laver den fejl, at de nørser omkring omkring skuespillerens sådan psykologiske arbejde. Og det har jeg aldrig brugt mig om. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at instruktøren lægger de store linjer ud, og så er det min opgave at være, hvad kan man sige, sporhunden op på scenen, at prøve at opsnuse de situationer med mine medspillere, eller i det univers, der bliver skabt, altså finde nogle veje i det, som sådan en snushund, eller sådan en scout, der går ind i det her univers. Så det er jo en vekslen. Jeg skal både kunne lytte til det, der kommer fra skuespilleren, og se, hvad de finder på af gode ting, samtidig med, at jeg har det der image langt væk, der siger, det er den vej, vi skal. Så det er jo en meget bestemmer rolle, kan man sige, at være instruktør. Det tror jeg, det er. Og jeg synes ikke, at vi har så mange, desværre, så mange instruktører herhjemme, som er skide gode til det der. Altså, vi taler meget, synes jeg, i skuespilkreds om, at vi har ikke rigtig haft sådan instruktørteater, som vi kender det fra Tyskland og fra Sverige. Ikke? Fordi Sverige har haft deres Bergman og sådan noget. Han har ligesom været i sådan et fyrtårn omkring at være sådan en instruktør, der virkelig gik til kanten med nogle ting. Og skuespillerne fulgte bare, ikke? Fordi det er jo også en stor frihed, at når man har en instruktør, der siger, vi skal den vej, og han faktisk kan overbevise en om, at det er rigtigt, så er det jo skønt at gå med og så sige, jamen okay, jeg kan godt se, at han er så visionær, at jeg må følge det der. Og sådan har jeg, synes jeg også, det har tit været, ja, når jeg har set tysk teater, også her for nyligt set Mågen af en Deutsches Theater fra Berlin, som var oppe at spille. Altså, det har simpelthen nogle... Det har et andet løft, det er simpelthen skarpere, det er bedre instrueret, det er bedre tænkt, det er bedre udført på virkelig, virkelig mange plan, hvor jeg synes, at vi som oftest i dansk teater desværre kommer til at fordybe os i nogle psykologiske ting og nogle små fnidrede psykologiske mekanismer. Det bliver simpelthen ikke fremkaldt tydeligt nok, og det mener jeg, nu skal jeg så måske, hvad skal jeg svare som instruktøren eller som skuespilleren mig? Nu har jeg mest været skuespiller, så jeg må svare som skuespiller. Jeg synes simpelthen ikke, vi har haft dygtige nok instruktører, eller har dygtige nok instruktører, der kan lave den knivskarpe inscenering, som kræver, når man skal lave noget, der altså går længere ud end bare sådan, nå, det var da en meget god historie.